sociopati. Til at starte med sagde de til mig, at jeg burde prøve at være mere social, at jeg burde forsøge at få venner. Det har jeg forsøgt. Det har jeg virkelig forsøgt. Jeg ville bare lege en lille smule. Men ingen ville lege med mig. Ikke som jeg ønskede. Den dag sagde de til mig, at jeg var beskidt. At alt hvad jeg rørte ved var beskidt. Det var der, jeg traf beslutningen. Så ville mine hænder aldrig mere blive snavsede. Jeg ville gerne være beskyttet. De sagde til mig, at jeg skulle holde mig væk fra alle, og ingen ønskede at nærme sig mig, lige indtil han blev bedre. Han var min modsætning. Populær, omgivet af venner og altid smilende. Kun han ville kunne forstå mig. Kun han kunne tage rollen, som jeg havde kunnet komme. Jeg er et fint, som siger. Det er det eneste, jeg kunne se. Jeg besluttede, at giftene skulle være min speciale. Mit modus operandi. Jeg var nødt til at gøre det immuns. Han var nødt til at kunne stoppe mig. Min bedste ven. Min første udgave. Det var ikke nok. Der var altid et andet trin. Kunstværk. Et helt forgiftet universitetsfællesskab. Hvad er det? Så når han vågner fra sin drøm om universitet, vil han vide, at det var mig. Han vil ønske at stoppe mig. Så vil vi endelig kunne fortsætte dig.